Hej, jeg hedder Hanne, og jeg er privatrådgiver her i Spar Nord. Som rådgiver bestræber jeg mig på at behandle mine kunder, som jeg gerne selv vil behandles. Og det er bestemt ikke nemt at leve op til. Det betyder blandt andet, at mine kunder kan ringe direkte til mig, og når de ringer, så ved jeg, hvem de er, og de kender mig. Det varmer mig rigtig meget, når mine kunder anbefaler mig til venner og familie. Så ved jeg, at jeg gør noget rigtigt. Privat bor jeg i en lejlighed i Køge sammen med min mand Tyller. Vi har 2 store børn, som for nylig er flyttet hjemmefra, og så har vi et sommerhus i Strøby. Jeg går i fitness, og så er jeg med i en biografklub i vores dejlige biograf her i Køge, sammen med en flok skønne veninder. For en del år siden fik jeg muligheden for at være med til at starte Spar Nord her i Køge op. Det har været en fantastisk rejse. Jeg har været med fra alt fra indkøb af kopper, indretning, planlægning og aktiviteter. Jeg elsker at gå på arbejde her i vores lyse lokaler, og synes selv, at jeg har nogle fantastiske kolleger. Jeg har stadigvæk ledige kontonummer, så giv mig et ring, så giver jeg kaffe og chokolade. Velkommen.